Pro-soccer-skole er faktisk ikke vores egen idé. Vi lod os inspirere af en fodboldskole inde i BSV, som Bo Henriksen stod for. Og selve ideen bagved det var, at børnene skulle prøve at leve som professionelle i en uge. Det, der var det vigtigste for os, det var at finde nogle trænere, som alle sammen har spillet på allerhøjeste niveau. Jeg hedder Jakob, og jeg er målmandstræner her på Pro-soccer-skole. Jeg har gennem de år, jeg har været målmand, også fået en masse målmandstræning selv. Og har her i slutningen af min aktive karriere selv været målmandstræner i en årrække, både for ungdomsmålmænd og for seniormålmand. Jamen, jeg startede min fodboldkarriere, jeg Følge. Spillede der indtil jeg blev anden års yngling, og så rykkede jeg til Brøndby. Og så spillede jeg jo resten af min fodboldår i Brøndby, så det blev til 20 år derinde. Og fortsat lidt som træner derinde, så jeg har lidt ballast omkring og har prøvet lidt af hvert, så jeg ved, hvad det drejer sig om. Jeg har selv spillet i anden division og fået en masse erfaringer derfra og rigtig gode oplevelser, som jeg har kunne tage med videre, og som jeg så her på Pro-soccer-skole skal prøve at give de her målmænd og prøve at give dem indtryk af, hvad det her målmandstræning det egentlig er for noget. Jamen, jeg lokker Ruben med heroppe, rigtig super fyr, som jeg har spillet sammen med siden 93. Og han har også været hele møllen igennem og kender til gamet, så det er en super fyr, vi har med her. Vi har blandt andet tilknyttet en massør, så de alle sammen prøver at komme ind og få massage. Der er kost med i fodboldskolen, så det vil sige, at de kommer op og spise hver dag, hvor vi har lavet et sundt, ernæringsrigtigt måltid til dem. Vi har haft en kostvejleder inde og fortælle om, hvad sund kost er. I form af restitution, der har vi gjort det sådan, at når dagens træning er færdig, så har der været mulighed for at komme i svømmehallen. For de allermindste har der været mulighed for at komme over på street soccerbanen og prøve at se, hvad det er for noget, som jo også er en af de nye muligheder, der er i fodboldspillet i dag. Jamen, jeg har været omkring de små sammen med en god trænerkollega, som hedder Musa, og så har jeg været med på Pro-skole sidste år i Vedbæk. Og derfor så kunne vi bruge nogle af de erfaringer, som jeg har haft fra sidste år, og så bare gøre det endnu bedre heroppe i Frederiksværk, og det lykkes jo, kan man sige. Således vil alle børn, deltagerne på fodboldskolen, blive interviewet og prøve at få et kamera stukket op i ansigtet og prøve, hvordan det er. Jamen, hvad har der været så anderledes ved den her uge? Livet som professionel fodboldspiller. Vi har lavet nye øvelser, som jeg i hvert fald ikke har prøvet før, og man har fået mere kamptræning, altså virkelig lært noget. At det har været professionelle fodboldstjerner, som man har lært meget af. Vi har lært nogle flere tekniske og fysiske ting. Altså, ja, hvis jeg kunne få den træning, så ville jeg også 100% kunne klare den. Nej, jeg vil gerne have det her, hvis det var, at jeg kunne få det. Ja. Vi har brugt spillet, og vi har lært med fodbold. Hvordan har det været at blive trænet af professionelle fodboldspillere? Sjovt. Hvorfor det? Fordi de lærer os noget mere. Altså, vi har sådan trænet med professionelle spillere og spist ligesom dem og sådan lært, hvordan man ligesom er som professionel. Så var der massage, og der var, så var det der kost, men hvor der var sådan et stort lærred, hvor der var en mulighed om kost. Jeg synes, at det er super fedt. De her unge drenge har ikke prøvet at have særlig meget målmandstræning, så de suger nærmest det hele til sig. De er meget, meget motiverede og meget spændte på, hvad der er for nogle ting, vi skal lave, hvad der er for nogle ting, vi skal træne. Hver dag så prøver jeg så vidt som muligt at få lavet nogle nye ting med dem, så de når så meget rundt omkring det her målmandstræning, som det nu er muligt på en uge. Jamen, det er rigtig inspirerende at se de unge drenge, der kommer hver morgen, og 5 dygtige piger har vi også haft med. Og de kommer og rigtig gerne vil lære nogle ting, og der kan vi bidrage med nogle ting, vi har prøvet igennem vores lange liv på fodboldbanen, både udenfor og inden for banen, så vi har rigtig meget at byde ind med. Så vi har prøvet ligesom at have nogle toptrænere på, og så kombinere det med en masse andre ting, som man oplever i den professionelle verden.